Jeg har overført farvepaletten, som jeg lavede før. De 5 toner fra gul, varmgul, orange, rød og mørkrød. Her har jeg noget hvid nede i venstre hjørne og lidt ekstra blå i højre hjørne. Hvis jeg nu får brug for at gøre den en lille smule mørkere, så kan jeg tilføje noget blå. Og når jeg skal til at lysne højlyset, jamen så kan jeg bruge den hvide til det. Nå, vi skal lave en baggrund. Den baggrund, jeg godt kunne tænke mig, det skal være en kølig baggrund. Indimellem så skal det lige have lov til at tørre lidt. Skitsen her i baggrunden, eller baggrundsskitsen kan man kalde det. Den behøver ikke at være færdig, sådan en færdig baggrund. Men den må alligevel godt give en fornemmelse af, hvad der kommer til at ske senere hen. Jeg har taget en beslutning, at lyset det kommer heropfra. Og det vil sige, at mit motiv bliver belyst her. Og det vil sige, at der sker noget i forhold til lys og skygger, også i baggrunden selvfølgelig. Motivet for før, der har vi lyset herover og skyggerne her. Derfor laver jeg den del af min baggrund lidt lysere, så det bliver større kontrast mellem de to. Og tilsvarende her bliver der også stor kontrast, fordi den blå op mod den gule giver en naturlig kontrast, og den gør så en lille smule mørkere også. Og som I kan se, jeg tager egentlig bare farven, og ligesom man laver sådan en krydsgravering, I ved, først den ene vej, så den anden vej, den ene vej, den anden vej, den anden vej. Sådan gør I, når jeg maler, for lige at blende farverne sammen. Der skal I forestille jer, der kommer en lille bordflade, og nu markerer den bare lige sådan her lidt løst. Og lige om lidt, så når vi kommer lidt længere i processen, så kan det godt være, at jeg lige skifter penslen ud med en, der er lige nummeret mindre. Men som jeg har prædiket til mange gennem tiden, kan I male med en stor pensel, så kan I også male med en lille. Det er ikke sikkert, det er omvendt. Også gør skændende. Så må I godt tænke i sådan en slags logik, at er det et stort lærred, jamen så er det et stort pensel, eller et stort område, I skal male, så er det en stor pensel. Hvorimod, er det et lille bitte område, et lille lærred, jamen så er det små pensler. Typisk så sker det, man får en lille pensel i hånden, så bliver man meget detaljeorienteret med det samme. Og det vil sige, at man mister overblikket. Og det er jo ikke så hensigtsmæssigt. Nu er baggrunden sådan nogenlunde ved at være klar. Den skal lige tørre, inden jeg går videre.